Så Nordkjær, du er formand for Aarhus Lærerforening, og i dag så starter Danmarks Lærerforening en stor kampagne i hele landet, der hedder Lærerne har viljen til en bedre folkeskole. Hvorfor starter den kampagne netop nu, og hvad er baggrunden for den? Vi ved jo, at regeringen meget snart kommer med et meget stort reformudspil for folkeskolen. Vi fik jo en lille teaser på det til statsministerens åbningstale. Vi hørte om Emil fra 7. klasse, som skulle have en anderledes skoledag. Den debat den kommer helt sikkert til at køre og vil trække mange overskrifter. Når kampagnen starter i dag, så er det for, at Danmarks Lærerforening gerne vil have, at vores bud også bliver en del af den debat. Og vi har vurderet, at det skal vi gøre, inden at regeringen nu sætter hele apparatet i gang. Så at når kampagnen starter netop i dag, så er det for at sige, at vi vil godt lige før reformudspillet. Kampagnen den er landsdækkende, som jeg sagde før, og den starter i dag med faglige klubmøder på alle skoler faktisk i hele landet. Hvad er hovedbudskabet i kampagnen? Jamen, der er ligesom to sigter med det faglige klub. Dels at informere om, hvad er egentlig baggrunden for den her kampagne til alle medlemmer, så at vi kan få en opbakning til de budskaber, vi gerne vil afsted med. Men det er lige så meget en opfordring til, at man deltager i den debat, og at man byder ind med det, man ved som lærer er rigtig godt for folkeskolens udvikling. Hvilken rolle skal Aarhus Lærerforening spille i kampagnen, og hvad vil du opfordre medlemmerne i Aarhus til at gøre? Jamen, jeg vil som sagt opfordre dem til at deltage i den her debat. Og nu kommer kampagnen kommer til at køre de næste 14 dage. Og der vil vi selvfølgelig være aktive, dels både i de lokale medier, men også ude på skolerne. Og alt, hvad vi kan sætte i gang af initiativer til at understøtte, at vi faktisk har viljen som lærer til at udvikle skolen. For det har vi jo. Og vi er dybt engagerede fagfolk, som gerne vil det bedste for de her børn, som er i folkeskolen. Og det opfordrer selvfølgelig medlemmerne til at deltage i, og det skal vi nok spille en aktiv rolle i som Aarhus Lærerforening.